Sundhedsstyrelsen har fået Dommerkomiteens kommunikationspris. Det har de fået, fordi de har lavet et solidt stykke kommunikationsarbejde i en utrolig svær kontekst. På et tidspunkt, hvor panik havde grebet sig i befolkningen, formåede de at bevare det solide fundament og roen og bevare fokus på fakta. Og derfor har de lavet en super solid kampagne. Og så er det jo ikke at fornægte, at de har fået hele den danske befolkning til at ændre adfærd. Det er da et kommunikationsresultat, der er til at tage at føle på. Vi har lavet en kommunikation, som er meget enkel. Vi har lavet, altså det hovedting er en plakat, en hygiejneplakat. Den er meget enkel, men har haft utrolig stor effekt. Så egentlig er det dogmekommunikation, som er sat ind i en ramme, hvor den blev efterspurgt, kan man sige. I de sidste 2 år har det offentlige Danmark afviklet rigtig mange store kampagner og brugt mange penge på tv. Det har næsten været kriteriet, at en offentlig kampagne skulle være stor. Og her kan vi jo så sætte pris på at få den her pris til en kampagne, som ikke har haft et stort tv-budget og som ikke har haft en meget stor kampagneafvikling i det hele taget. Så branchen kan måske nok også lære, at det ikke altid gælder om bare at være størst, men at det gælder om at ramme den rette mængde kommunikation til den målgruppe, der skal have den. Jeg vil håbe, at de tager prisen med hjem i deres organisationer. Kommunikationsarbejde er ofte det lange, svære, seje træk og håndværket. Det her det er vores mulighed for at sætte pris på det, og jeg håber, at de går hjem i deres organisationer, praler af det, viser, at der er nogen, der sætter pris på den kommunikationsindsats, der er sket, og bruger den til at blive bedre og kommer med et endnu bedre projekt næste år.